Hej, jeg hedder Martin Kleier, og jeg er her sammen med Boatman Pickups. Altså, Boatman er her ikke selv, men hans pickupper er. Boatman har været så sød at sende mig et sæt af deres håndbukker pickupper. Det er en Boatman TH1 i bridge-positionen og en Boatman 59 i neck-positionen. Og hvis du lige hænger på lidt længere i den her video, så kan du faktisk vinde sådan et sæt og få dem sendt direkte hjem til dig. Men skulle vi ikke lige høre, hvordan sådan en set Boatman pickup og lyder i en Gibson Les Paul? Ja tak, det er sgu da bundsolid humbuckerlyd, altså. Synes virkelig, det lyder godt. Jeg er specielt imponeret over neck pickup. Jeg synes, det har været svært at finde en neck pickup, der ikke bliver super boomy, og det gør den her ikke. Den lyder bare godt. Yes, som sagt, så kan du jo så vinde et sæt af de her fine pickupper. Det, du skal gøre, er, at du skal gå ned i kommentarsporet her, og så skal du skrive, hvilken guitar du har tænkt dig at montere pickupperne i. Det er rimelig simpelt. Konkurrencen løber frem til den 2. oktober, og der vil jeg lodtrække en tilfældig af de her kommentarer, der så vinder sådan et sæt humbuckere. Hvis du har lyst til at vide mere om det her sæt, ud over det, du lige har hørt, så kan du gå ind på Boatmans hjemmeside. Der er et link lige hernede, og nørde rundt i alle sagerne derinde. Jeg håber, du har lyst til at lege med i den her lille giveaway, og så ses vi forhåbentlig i en ny video.